It's like gold dust. You hear me coming through your speakers. You see me mashing up your airwaves. I know you can't get enough of my sound. Ja, hvad så? Ja, du kan bare komme om 10 minutter. Ja, bare komme om 10 minutter. Okay. Hej. Ja, slap af, mand. Slap af. Hvad så, Pekko? Skal du væk? Ja, selvfølgelig. Er du inde hjemme? Ja, der er ingen hjemme. Nice. Ja, jeg ser, du har taget lidt med. Ja, du kan sgu give det hele. Fedt, mand. Og jeg tager bare det glas her, regner jeg med. Ja, du kan godt tage. Der er lidt i det. Og du vil drikke gå. Ja, jeg var med. Skål. Og hvad så? Du skal huske, at du er matematik. Nu er du ikke i skole, det... Hvor fanden er du egentlig ikke i skole? Jeg ved ikke, jeg gad ikke rigtig skole. Jeg tror, at skolen ringede til mig. Nå. Hvor Ja, jeg havde i morges, jeg vågnede ved det, men... Jeg kan bare ikke det lyder tysk der, mand. Hun er fandme en killing. Nej, det er fandme også træls. Det er slut. Matematik. Kan vi ikke bare hente den fra nettet? Jo, men det er bare ikke så vildt med at gøre længere. Man skal nok med at snyde lærerne nu jo. Det er sgu da lige meget. Jamen, nu går vi jo i 9. klasse, og det hele skal gælde nu jo, og... Det er sgu da lige meget. Ja. Vi skal bare sørge for, at de ikke kan se det fra nettet, så. Ja, Så må du sætte den til et 20-tal, hvis det er det. jeg klarer det. Det er jo. Jeg håber fandme på det. Jeg følger lidt musik, ikke? Ja, det gør du bare. Kan du lide LOC? Ja, ja. Sygt nok. Jeg laver lige 2 shots der, så. Nå. Ja, fedt her. Ja, tak, mand. Skål. Du skal se det vildeste, jeg har fået, mand. Se her. Men det er smøger, så har jeg sagt ikke ud længere. Det er ikke Det må du holde for dig selv. Må du bare se her. Joint. Hvad fanden er det? Det var en joint. Du har haft gang i den. Ja. Har du røget det? Nej, det var i går. Hvorfor fuck gør du det, mand? Jeg har sagt til dig, at jeg ikke gider at ryge hash af den. Jamen, for Jeg har sagt til dig, du ved, hvad der skete sidste gang. ja, men det er sidste gang, det er fortid. Ja, men Kom nu og se her. så må du selv ryge den. Jeg gider ikke det der. Ej, kom nu. Jeg har sagt, jeg holder mig til shots til alkohol. Ej, kom nu. Nej, du må selv ryge den. Prøv at se der, mand. Kom nu her. Du ved ikke, hvad fuck det er der er i. Kom på. Ja. Nej, det skal jeg fandme ikke der. Kom nu, bare et sug, så. Du ved du, hvor farligt det er? Det er sgu da lige meget. Nej, vi kan dø af det. Og hvad så? Vi kan blive så fucked up, vi kommer til at slå en kælling, mand. Eller bare rent alkohol. Kom nu. Så kan du spørge Claus og de andre, om de vil ryge den med dig. Jeg gider ikke. Man for helvede.
Men hvad fanden er det egentlig af dem? Skulle de ikke snart komme? Det ved jeg ikke. Jeg siger bare, at du selv ryge den i hvert fald. Hvor fanden har du overhovedet fået den fra? Jamen, jeg fik en gå i byen for helvede. Hvad? Har du været på Slottsfonden eller hvad? Det er den sidste gang. Ja. For helvede også, mand. Jamen, jeg havde også drukket rimelig meget i går. Hvem var der først? Var nogen kendt? Det tror jeg ikke. For helvede, mand. Jeg synes, vi skal lade være med det. Du ved godt, hvor farligt det er at ryge sådan noget der. Skal man ind til senere, okay? Ja, jeg ryger den ikke. Du må ryge den senere. Så gennem. Kyt den af, så. Ej, nej, alkohol! Så er det bare brændt for helvede. Hvad med her? Kan du ikke bare gøre det her? Fuck, man. Jeg tror ikke, der er Claus, der kommer, Maurice. Hvad med de andre? Hvad med Claus? Claus. Er det ham, der banker? Banker du mor? Jeg tror. Hvad så, de fucking friend? Jeg gemmer de her på. Giver du alkohol? Ja. Jeg går ud og kigge, om det er ham så. Hvem er det? Hvem er det? Nej, Claus! Hvad så? Hvad så? Er du klar til at drikke som med os? Ja, fuck ja. Nice, man. Hvad så? Skal du ikke lige have et shot? Nej, fuck man, jeg har allerede fået for mange, mand. Ja, vi har set drukket hele dagen, Ja, man. jeg har ondt i Kom nu, maven. mand. Nej, det går Kom ikke. nu, Det går mand. ikke. Du kan godt gøre, men Nej, vi har set drukket hele Nej, dagen. Nej, lad nu være. Det går jo ikke. Jo, det kan jeg godt. Det gør det jo ikke. Kom nu, mand. Det går jo ikke. Vi tager et bagefter med dig, så. Prøv at se, hvor stive vi er, mand. Vi har set drukket kl. 10. Ja. Kom nu. Okay, så. Godt så tag et, mand. Så er jeg tilbage. Hurtigt, tag det andet bagefter, hurtigt, så du ikke brænder dig. til. Skynd dig for satan. Prøv lige altså nok på det til, mand. Skal du også skynde ned, mand? Ja, mand, det er fandme i orden, det der. Du skal være med i konkurrencen, jo, mand. Fuck, man. Vi bliver ved. Ja, man. Vi skal også snart ud i byen. Ja, mand, vi skal jo kigge på kællingerne. Hvad med dig? Er du ved at blive stiv, hva'? Ja, lidt. Skal fucking mere at drikke, mand. Hvad skal vi have? Jeg ved det ikke, man. Kom ind. Der er noget mere ude i køkkenet. Mine Er der mere forældre i har køkkenet? noget. Jamen, vi skal fucking have noget hurtigt, så. Skal jeg holde mig stiv nu? Så er vi i gang, så skal vi afsted. Endnu en begivenhedsrig fridag. På vej ud at stikke lidt af med min kollega. Tog det fisk på bodega med sovepose og ligunderlag. 2 mand høj på en cykel på fortorvet med en hvilesesring imod Mordor. Pearl necklace, hæft, det er det jeg går for. Tøserne vil have en clown, men ikke så sjov. Jeg forkæler min krop, for jeg vil være bob, så jeg kan blive for lækker til love. Lukke en masse lort ud og være fucked up, så jeg er sikker på noget til top. Jeg er så busy mig ind på caféen, når jeg surfer og researcher hele dagen. Prøv på at finde mig en dame, alt for store patter, jeg kan få lov at betale. Jeg er typen, der klapper mine hænder, når flyet det lander. Gå i byen og lyver om min alder. Drikker så længe de andre betaler. Kommenterer på snakken i filmen i biografen. Sætter ild til cigaretten, mens jeg tanker på tanken. Din clown, din clown, din clown. Det her er bare for sjov. Du tager det så alvorligt, jo. Hallo, dreng. Vi skal i byen. Hallo. Er du sove? For helvede, så tager jeg aften selv i byen, når jeg ikke gider. Jeg var ikke klar. Sæt det nu bare over for helvede. Ryk. Nej. Fed dyr. Nej. Vi skal filme en film til jer i dag. Okay, jeg er klar. Lige fra Bubbers brevkasse. Herfra.
Er I klar? Vi har et spørgsmål her. Cut, det var forkert. Undskyld. Godt for kenderen. Vi fortsætter. Forkert episode. Okay, klar. Jeg begynder bare at ryge på den her. Nej, vent. Vi skal 5 minutter, som ikke bare handler. Stop nu bare for helvede!